Yes, Silas Bond. For man kan bare se, hvor loop jeg er, mand. Jeg sidder bare og finder ud af, hvad fanden... Jeg kigger på min skærm, for jeg ved ikke, om det er godt, det her. Det håber jeg, det er. Nå ja, det kan man godt se. Jeg synes, du ser cute ud. Jeg synes også, du er dejlig, mand. Nå. Det skal jeg da være ærlig at sige. Det skal jeg da være ærlig at sige. This right here is my favorite thing ever. In the history of forever. I think about this every day. I think about this all night long. I stay awake, not sleeping, because I'm thinking about this. Jeg mistede en viewer by at have dig, hvad hedder det, dit stream på. Det er fucked up. Ja, det er lidt fucked up. Jeg ved godt hvorfor. Og det er fordi, det går ikke på mig. Det går ikke på dig, det går på mig. Lille svin. What? Nej, det går på mig. Jeg mistede en viewer, hvad snakker du om? Det går på mig. Jeg ved ikke, hvordan man spiller ham her. Jeg prøver bare. Og du spiller Jax? Nej. Ja. Nu skal du se. Banko! Det går ondt på ham. Det går også ondt til mig. Hvorfor fuck? Ja, Krille! Ja, jeg dræbte dem og sætte dem. Jeg skulle lige til at flame ham, så jeg får det op i det, men jeg tror, det er dig. Altså, dem i chat, de kigger ikke på min chat. Nej, det er også bare en joke. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om det her. Hallo, Emil, gør noget. Kan du ikke lige se, at jeg fik et double kill? Kan du så ikke også lige gøre noget, mand? Hvad fanden har du tænkt dig, at jeg skal gøre? Bare løbe under døgn? Jeg løber under dør. Løber fandme under dør. Hvad med det vildt at dø? Hvor skal du hen med dit E, det stunner, hvis du står på siden af dem? Det ved jeg da ikke! Ej, og så har vi fået Elias. Elias Modest. Det kan vi fandme lige. Nu skal du se her, Elias. Det her kill, det for dig. Så gør også noget. Så gør det, han dør. Eller en landmand. Må jeg ikke... Oh. Vi har altså fået en Krille, vi har altså fået en seriøs request her. Nej, det gør du ikke. Ah, dude, hvorfor er jeg alene? Det er en seriøs request. Hvorfor er jeg alene igen? $10 for N-ord på stream. Fra hvem? Fra Elias Modest. Ja, jeg tænker... Og jeg siger det lige nu. No! No! Det er fandme i orden, Elias. Jeg har ikke fået en ny follower, jeg har fået en ny ven. Jeg betyder alt for ham, og han betyder alt for mig. Det her, det er... Jeg ved ikke, om det er en ven, eller det er en kæreste. Altså, hvor mit hold? Jeg kommer nu, Christoph. Han ultede lige minions! Det skal han da have lov til. Var det dig? Chris, du løber også bare ind og... Får dem til bare... Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Og dø. Ja, yeah, sorry. Skal jeg nok stoppe med. Ej, Ralle? Ja? Rasmus? Kan jeg få dig til at... Nå. Men han får hele tiden de der timeouts. Det er sgu da fordi, de spammer i all caps, bro. Men det skal han da have lov til. Ja, det er noget, du selv skal fix, bro. Det er ikke noget, jeg kan fixe. Det er lige, at du simpelthen gift. Med hvem? Jeg regner med, det er mig, men det tror jeg ikke, det er det, han mener. Og min Nightbot driller ham. Det er fandme ked af, Elias. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan styre på den i fremtiden. Jeg unmodder Nightbot. Han er ikke jeg unmodder Nightbot. Han er ikke fortjent. Oh god, så jeg på arbejde overtid. Ja, det er rigtigt. Du er hans eneste mod. Hvis der er song request og sådan noget der, Rasmus, så skal du gå ind og spille dem igennem Discord. Så skal vi høre, jeg skal spille dem igennem min telefon. Oh no. Hvad laver du, Chris? Jeg har prøvet at redde min ven. Det er et brændende hus. Jeg har lige givet dig heal. Det virkede så ikke. Det var så lidt. Er du gået heal? Oh my. Nej, jeg har givet dig heal. Han ved ikke, hvad han laver. Jeg ved ikke, hvad han laver. Lad ham leve. Sorry. Var det ikke meningen, du skulle coach ham? Min coaching, det er en hård coaching. Jeg er ligesom, du ved, den der far, som råber dig hver gang. Din hård coaching, det er ikke at sige en skid, jo. Here I come, rougher than the rest of them. The best of them, tougher than leather. You can call me Knuckles. Unlike Sonic, I don't chuckle. I'd rather flex my muscles, I'm hard as nails. It ain't hard to tell, I break them down whether they solid or frail. Unlike the rest, I'm independent since my first breath. First test, feel the right, then the worst left. The new porcupine on the block with the puff chest. Out the wilderness with the ruggedness. Knock knock his knuckles, the blow thrower. Independent flower, magical emerald holder. Give you the colder shoulder, my spike goes through boulders. That's why I stay a loner, I was born by myself. I don't need a posse, I get it on by myself.
myself, adversaries get shelved. Right on. Born on an island in the Netherlands, the blood of my ancestors flows inside me. My duty is to save the flower. Big trucker, Marco. Trucker, Marco. Nej, det er sgu da ikke trokkermark. Nej, det er blomstermark. Det er blomster. Det er ikke trokkermark, det er blomstermark, bro. Det er trokkermark. Ah, come on, man. Det er godt. Marco, dø med jer, alle sammen, du Elias, du manden, manden i mit liv. No way. Hun sjæler mit kæld, bror, jeg går helt amok. Det skulle da fucking lige meget, kan vi ikke bare vinde? Jo, på grund af mig, men det kan vi godt. Yes. På grund af dig. Nej, hvor du gay. Skal vi stikke en bror. Det du har 18 kills. 19. Det er fucking i orden. Jeg har legit gjort fucking meget det her stream, og jeg har 2 viewers, mens du sidder der med blomstermark og fucking Oliver, der slikker din ko, mand. Svær, jeg han ved ikke Oliver, hvad snakker du? Oh. Men du skal ikke snakke grimt om Elias, han kan vi godt lide. Nå Elias, sorry. Like, jo, kig på det her, ikke? Kig på det her. Og så, altså, ham her, han sidder her og får 2 nye followers. Jeg sidder heroppe med 40.000 damage og har ikke en skid i mit liv. We're high five.